Så er der fisk på igen. Hej og velkommen til Put Fiskeri. Den her video, jamen der er vi ude at fiske stør. Og kommer der en karp, så tager vi det med os. Vi er ved Ålsbygård, og vi er i starten af januar. Og ja, som vi kan se, så er vandet stift. Den knager lidt, så vi går ikke så langt ud. Jeg vil skyde på, at istykkelsen er 3-4 cm. Så vi skal have øksen frem og hugge et hul i isen. Jeg kan så også se, at jeg skal have lavet mit kamera op, inden vi tog herud. Så ja, det skal lige lades op. Jeg har taget batteri og alt muligt med, fordi jeg har sådan set planer om at tage en detox-tur, hvor ja, jeg har haft nogle voldsomme problemer med min ryg og noget. Det ved mange vel sagtens. Grunden til, at jeg ikke har fisket så meget og så længe sidste år. Det har fået noget stærkt smertestillende for, som jeg nu har droppet. Så ikke mere morfin og ikke mere alt muligt andet. Så nu tager vi en uge i teltet, hvor jeg forhåbentlig kan blive nogenlunde clean og undgå at være træls og skændes med min kæreste og sådan nogle ting. Så hey, vi får se, hvordan det går. Nu vil jeg sætte min camp videre op, fordi jeg skal gerne nå at lave camp, hugge hul i isen og sætte stænger op, inden det bliver mørkt. Og ja, det går stærkt for den her tid af året. Så over and out. Så blev vi klar her. Stængerne er rigget til. Campen er bygget op her bag mig. Og ja, nu mangler jeg bare at hugge hul i isen og få lagt noget bait ud. Jeg har heller ikke avnet mine stænger op endnu. De er bare klar til at sætte avn og skubbe ud. Men først så har vi lige et hul, vi skal have lavet. Så det bliver spændende at se, hvordan det kommer til at spille an. Jeg skal et stykke ud jo, for at få et ordentligt stykke fri til at kunne lande fisk. En længere økse kunne have været nice, men vi prøver at sætte den sammen med et karpehåndtag og se om det er risky. Altså det er en okay tyk is. Man skal ikke gå for langt ud på den. Den knager også noget, når jeg træder på det, men det går. Så skal vi lige have ryddet hele hullet for det her låg, og så er vi ved at være i gang. Så fik vi gjort hullet isfrit her. Fik kun en lille smule vand i den ene støvle, så bonus.
tænker, jeg må nok hellere hugge et ekstra hul til at lande fisken i. Nu har vi i hvert fald et dejligt stort hul åbent, så det er jo super. Nu må jeg gå ind og tage tørre strømper på, fordi det er sgu ikke meningen at få våde tæer nu. Men shit happens, det kan man ikke altid gøre ved. Ja, så fik vi placeret første stang her, og så er det bare med at få lagt stang nummer 2 ud også. Det er stille og roligt. Den første stang, der har jeg en dobbelt 10 mm Red Probiotic pop-up på. Og den anden, der har jeg en, det er en dobbelt krill bøjle, og så har jeg en Tuna Max pop-up ovenpå, eller Balance Tooth Baits, men altså, den får den til at stille sig som Snowman. Ja, det er det. Bare med at få skubbet den næste ud også, og så, ja, så kører vi bare på derfra. Så det vi gør, det er, jamen, jeg har mit rig her med mit lod og min arm. Først så åbner jeg lige bøjlen på mit hjul, og så tager jeg spidsen af min elektrikrør her med sætter min letkår igennem. Og så holder jeg, linen stram, mens at jeg skyder røret ud i vandet og connecter med næste lange sektion her. Det første, det sendte jeg sådan skråt ud den vej, så det her, det vil jeg prøve at sende ud den vej mod. Og det er vigtigt her, når man lægger ud, ikke at få slået rør, fordi at, så kører du hovedlinen rundt om dit rør, og så kan du ikke, når du så trækker det retur, så trækker du linen med ind igen. Så slipper vi hele gømøjet, og så prøver vi at trække retur her. Ja, så bliver det så mørkt, at vi også skal have lys på. Men vi har fået sat stængerne ud, og det er jo top nice. Jeg har fået lavet et ordentligt fint hul i isen her. Så fik vi lidt at spise her. Ikke rigtig aftensmad, bare sådan lige en eftermiddagssnack her, fordi ja, det er jo koldt at gå og sætte lejr op og så videre.
Der kokser kameraet lige. Vi prøver at tage den igen. Så har vi krybet ind i bivien her, og ja, der er så småt ved at blive godt lunt herinde. Jeg har tændt lidt lys, min lanterne her i loftet, og ja, så det er også altid hyggeligt med lidt stearinlys, så jeg har et par kirkelys stående herovre. De er okay. Min erfaring er, at sådan 4 kan holde bivi frostfri i ned til minus 10 grader. Med winterskin på. Men fuck det. Jeg vil have 20 grader. Så ja. Jeg kan også få 40, hvis jeg vil. Den der gasovn, den er pænt effektivt, så jeg er nødt til at slukke den, fordi ellers så bliver der simpelthen så kogende varmt derinde, det er ikke til at være her. Altså, det er jo ikke svedehyt, det er trods alt fisketur, og det er også nederen at skal ud i minusgrader, hvis det er, at man har ligget og puttet ind i 20-25 grader alt for længe. Så det er lige med at lave sådan en, tænder for varmen, så man ikke får stivfrossen tær og sådan noget, men ellers ikke forsøger at lave 25 grader stuetemperatur og luksus derhjemme, hvor man sidder i t-shirt og piller sig i røven. Ja, yeah. That's it. Vi venter nu på stør. Det er waiting game. Vi får se, om der sker noget. Det er slet ikke sikkert, der sker noget nat her. Kort update her. Jeg er på vej i seng. Første dag, eller hvad man skal kalde det. Eftermiddag, aften. Der er ikke sket en skid. Jeg har haft en enkelt liner. Det er det hele. Så det har ikke været sådan specielt aktivt. Jeg har fået noget godt at spise, og ja, siddet og læst lidt i min bog, og ja, bare hygget mig. Så indtil videre, der er det godt nok. Jeg er spændt på, hvordan og hvorledes den første nat her, den bliver. Så vi får se. Ja, så har vi her en ny update, og vi er på dag 2. Og det regner. Og vi har fået 0 fisk, og nævnt jeg det regnede, så det er jo lidt træls. Altså, isfiskeri og regn. Havde det nu bare sneet en lille smule, så det havde været lidt lækkert. Altså, jeg ved godt, at når det regner og så videre, det er plusgrader, det er selvfølgelig en bonus, men fuck plusgrader. Jeg er taget ud for vinterfisk, med at have sne og is, men der ikke har regnvejr og tø. Altså, hvad er det for noget? Nå, allermest, så vil jeg gerne have nogle fisk. Så kan det skulle være regnvejr, eller snevejr, eller højsommer, det er sådan set mindre vigtigt. Yes, men vi får se, hvordan det går. Der har været 2 liners i nat. That's it. Jeg har lagt stængerne om her til formiddag, og der er kommet 2 Dirty Devil på den ene, og så er der kommet dobbelt krill på den anden. 2 gange 20 mm dobbelt krill og 2 gange 14 mm Dirty Devil, tror jeg der. Så ja, får vi se, hvad det giver. Den det gav 0 og niks. Over and out. Update. Der er gået et døgn nu med fiskeriet, og jeg har fået 2 liners, intet andet. Så ja, der er ikke så meget andet at sige, end at man skal ville det her fiskeri, fordi det er ikke det mest action-packed. Det må man sige. Men ja, vi får se, hvad der sker. Jeg vil kravle tilbage i varmen, fordi der er halvkøligt herude. Yes, vi havde en liner her, men jeg ved ikke, om det bliver til noget eller ej. Jeg prøver at holde en finger på linen og mærke, om der er noget, og så lave et tilslag, hvis det er. Desværre ingenting for denne gang heller, men
sådan er det jo. Det har ikke så meget at gøre, end bare vente igen. Nu tror jeg vil tænde min grill. Update. Klokken den er 8 om morgenen. Her på dag 2. Ja, dag 3 er det vel egentlig. Altså vi har overnattet herude 2 gange. Jeg havde lige en liner på den røde. Ellers alle de andre liners, jeg har haft, det har været på den blå. Den her gang, der var det på den røde. Men det så ikke ud som om, at det var meget mere end bare lige bip. Det jeg prøver at se efter, det er om mine stangspidser bevæger sig. Fordi der kan godt sidde stør og gummel på ens bait, uden at være løbet med den. Så kan man se små vibrationer på stangspidsen, og så er det med at tage den og lave tilslag. Vi fik bekræftet, at der stadig er strøm i bidmelderne. Ja, jeg vil kravle tilbage i min pose. Det tror jeg sgu det bedste bud for hvad jeg skal lige nu. Jeg tænker, der er ingen grund til at lægge om og så videre. Men det kunne have været nice. Som I måske kan fornemme på det, så er der rimelig tåget også. Der ligger en fed tåge hen over det hele natten og hele morgenen. Så ja, det har holdt godt på varmen, men jeg er varm oven, så altså, jeg har ikke frosset. Jeg kan så ikke, altså, jeg sover ikke med min ovn tændt. Det der med, at den kører på gas, og altså, tilfælde af, at hvad skulle ske, at den skulle gå ud, men gassen fiser ud inde i min bivi, eller et eller andet. Den bruger alt lille, den er nok ret usandsynlig, men altså, hvis det lige pludselig bare står og pisser gas ud, så er jeg i tvivl, om man vågner. Så jeg kører ikke med varme på om natten, når jeg sover. Varmer mit bivi op, og så lægger dem til at sove, og så kan det godt være, at jeg vågner i løbet af natten og skal ud og tisse eller et eller andet, så tænder man lige gasovnen igen, og så varmer, altså i løbet af 2-3 minutter, så er der så varmt, jeg ikke kan have jakke på derinde. Altså, så det er ikke lang tid, det tager at varme sådan en lille telt op, især ikke når man har winterskin udover. Og så holder det jo selvfølgelig lidt længere på varmen også. Så det kan klart anbefales, at hvis du vil vinterfisk, jamen så køb et winter overwrap til din bivi. Nu vil jeg kravle i køjen igen. Update her på, ja, 3. aften. Og 0 fisk. Nu prøver vi at booste vandet. Altså, jeg kan ikke rigtig booste ud, og jeg kan ikke få foder ud der, hvor jeg fisker og sådan noget. Sætter en PVA-bag, så er den opløst, inden jeg når ud til min fiskplads. Men jeg fisker jo sådan i omkreds af hul, så det jeg tænker at prøve nu, det er at hælde en omgang lakseolie. Bare lige en lille smule, sådan at der kommer noget duftspor, som går herfra ud i vandet, og så må jeg jo se, hvad der sker ved det. Måske lige smide et par baits, jeg kan se herude, og så se om har det trukket noget ind forbi at spise i løbet af natten, og så kan jeg altid i morgen fiske videre tættere på bredden, eller se, hvad der skal til. Og så hører jeg, hvis der kommer fisk ind, fordi jeg har 2 liner, der kører ned igennem vandet her. Så hvis der kommer noget stør ind på pladsen, så skal de nok ramme mine liner. Nu vil jeg i hvert fald lugte fiskeolien her. Så
Det lugter rigtig meget af fiskeolie. Jeg skulle lige smide nu. Der faldt lige på baits med ud. Dem smed jeg jo så længere ud i vandet, og så nu stinker mine fingre bare fiskeolie. Fiske. Nå, sådan er det jo så skønt at være på karpe størtur, at man kommer heldigvis til at lugte grimt, selvom du ikke har fanget noget. Nå, men jeg vil slukke for jer, så vil jeg sætte mig ind i mit telt igen og vente, for at se, hvor mange dage vi kommer til at vente. Eller om jeg giver op inden. Så lad til, at vi måske har første fisk her. Jeg ved det ikke. Den har bippet en del frem og tilbage og sådan noget. Den står lidt stille lige nu, men vi prøver at tage stangen og se, hvad der sker. Og ingenting. Vi fik fed streg 0 og niks. Bøv for at have siddet 3 døgn indtil videre her, og det første take, der egentlig er, hvor den har lidt udløb og lidt tilbageløb, der skete der ingenting. Men nå, sådan det. Vi kigger på det. Der er ikke så meget andet at gøre end at lægge min line ud igen, og så får vi se, hvordan det går. Jeg cutter i hvert fald ud her. Ja, så er vi i gang igen her på dag 4. Og vi er nu oppe på 2 backdrops og 4-5 liners eller sådan noget. Jeg havde lige et hæftigt dropback i går, men eller i nat, men ja, det lykkedes ikke at få noget ud af det alligevel. Så nu prøver vi nye flavors. Jeg har kørt sådan noget Dirty Devil og min egen dobbelt krill. Nu fandt jeg lige en... altså det er sådan, når man sidder 4 dage ved en sø uden at fange noget, så begynder man at grave lidt i tingene og så videre. Så jeg var helt nede i bunden af min bait-taske, og der har jeg så fundet en lille bøtte, hvor jeg tilfældigvis havde nogle helt gamle kriller, som, jamen, de er år gamle. De er tilbage fra, da jeg var i Norge og lavede kriller op ved Northern Baits. Og dem har jeg så toppet med en halv bloodworm pop-up. Fordi erfaring med, at krill og bloodworm combo er super godt. Så, og ja, bloodworm, det vil de fleste fisk næsten altid have. Så det håber vi på, at altså, jeg troede egentlig, jeg havde noget lever og boiling med, som jeg ville have fisket med, men nej, det må jeg løbe en tør for åbenbart, eller så ligger de i en anden taske derhjemme. Men sådan det er jo bare. Nu vil jeg lægge det her ud. Det var første stang lagt ud. Jamen, så er de lagt ud igen og er klar til at forhåbentlig at blive taget af en stør eller en karp her i løbet af dagen. Får vi at se. Dag 4. 0 fisk. Ja, så er vi på den igen her på dag 5, og stadig 0 fisk. Jeg skal så være ærlig at sige, jeg har været taget hjem i nat, og fået et bad og lidt rent tøj på, og sovet i en ordentlig seng og så videre. Og så fortsætter missionen her næste dag. Så. Ikke så meget ændret andet end... stængerne har lige været ude af vandet en nat. Vi klør på igen. Der er ikke så meget andet for, vel?
missionen er jo, som vi nok har fået med, fange støv under isen. Jeg vil sige, at det har været tøvejr de sidste mange dage, så det ser ud til, at isen den snart forsvinder. Altså, det er den tykkelse, der er nu. Da jeg kom, altså man skulle ikke gå langt ud på den, men altså, som vi så, jeg huggede et hul i den, hvor jeg stod på isen. Det skal man ikke længere. Altså, det er en halvanden centimeter tyk eller sådan noget. Så, ja. Men, ja, vi klør på og ser, om vi kan få noget på krogen. Så skete der noget her. Jeg tror bare lige for at være sikker, så tror jeg lige vil tage den stang, der ikke er sket noget på, ind. Den anden, den trækker stadigvæk lige så stille ud af. Jeg ved ikke rigtig om der er ikke så meget at mærke. Ja. Den slap igen. Men det tog ikke lang tid før, at der var reaktion på den. Vi lige gå i gang igen, så der er åbenbart gang i fiskene nu. Det lyder godt. Vi får se, hvad der sker. Jeg skal til at lægge det hele om igen, så ja. Yeah. Så har vi igen fat i noget. Og den her gang, der sidder det på krogen. Så er spørgsmålet, hvad det er. Det er i hvert fald ikke en af de store stør, hvis det er en stør. Så, men ja dog, man ved jo aldrig, hvordan tingene de fighter om vinteren. Det er lidt specielt det her med, at man skal holde stangspidsen nede i vandet. Og det er en lille russisk stør. Lige se, om vi ikke muligvis kunne. Men sådan. Det er en start her på dag nummer 5. Jeg ved ikke om det bare har taget så lang tid at få fisken ind på pladsen, eller altså jeg har lige skiftet til en ny bait i dag. Så det har nok også måske noget at gøre med det. Så begynder man at kunne se den. Skal lige forsøge at holde den fri af den anden.
så tror jeg, den er ved at være træt nok til. Det bliver bare lige hurtigt med at holde den op til kameraet her, hvis ikke der er nogen grund til at bruge tid på at veje sådan en lille fisk. Og ja, det er nok ikke rigtig frostgrader længere, men det er en god idé, og især hvis det er frost, ikke at have fisken ude af vandet for længe, især på deres øjne. Men pæn lille stør her. Ja, og så er den væk igen. Ja! Yeah! Så skete det fandme. Efter 5 dage. Så nice. Nu skal vi bare se, om vi ikke kan få hende med lidt størrelse på, men det er lige meget. Jeg er glad, jeg fik en stør under isen. Inden isen nåede at smelte. Så ja. Så tror jeg bare, at jeg skal have lagt mine stænger ud igen. Mine fingre er så kolde lige nu. Det drømmer jeg slet ikke om. Nå, men over and out. Nu skal vi lige have lagt stænger ud. Og ja, så vi håber på at få en fisk mere. Who knows? Jeg sad lige og spiste frokost. Update her. Det er 6. morgen. Og det har været koldt i nat. Så det bliver jo spændende her med et frossen hul. Vil jeg lige, prøve at trække min bait ind og se, hvordan der vil lede, som om der stadig er noget på krogen og sådan nogle ting. Det er køligt til morgen. Trækker. Vinden er kold. Vinden er rigtig kold i natten. Der er stadig bait på, i hvert fald på den her. Så løb der vand i støvlen. De er ikke så vandtæt, som man godt kunne tænke sig, de her sorrelstøvler her. Nå. Jeg skal i hvert fald ind og have tørre sokker på nu. Og lægge hovedet i blød på, hvordan fanden løser jeg lige det problem her. Godt spørgsmål, hvordan. Jeg har aldrig oplevet det her før, jeg ved ikke hvad. Det kan godt være, at den bare har snakket sig og sidder fast nedenunder, jeg ved det ikke.
Virkelig underligt lignende at frossen fast i isen. Men altså, der sidder simpelthen bare perler af is på. Så who knows, hvad fanden der er sket. Bøvlen er det i hvert fald. Så. Et eller andet skal vi have gjort ved det. Men så er der ikke andet for, når det er, at isen er frossen så langt ud, jeg ikke kan nå den anden end for våde sko. Jamen, så må vi have de rigtig lange gummistøvler på. Det var et slag, jeg manglede. For at kunne komme ud til min bæk. Tænk en masse bøvl med at få vader og sådan noget på. For et gok. Ja, men her er de så. Min fine perlekæde her. Lala. Med det så vil jeg sige tak fordi I kiggede med. Det har været en fornøjelse. Det har været nogle kølige dage. Det har været nogle sjove dage. Jeg har brugt en masse tid. Altså 6 dage på at fange en fisk. Så det har været en mission, skal vi sige det. Men fedt har det været. Og ja, nu vil jeg pakke sammen og køre hjem og sige, det var det for den her gang. Så knæ og bræk. Tak fordi I kiggede med.